Hej. Lille intro. Time travel. Vi er gået tilbage i tiden. Vi er i dag i 1987. En halv. Det står jo også stadig. En halv. Ja. Vi vil lave en lille vlog. Den skal ikke være særlig lang tid. Det skal bare lige være hurtigt. Helt hurtigt. Hvor vi lige vil fortælle jer lidt om vores kanal og vores server, hvor meget de ikke har noget med hinanden at gøre. Og det er ikke meget. Det er faktisk noget. Vores kanal og vores video, vi lægger ud, det er stor. Du ved. Vi har lidt på fornemmelsen, at mange af jer tror, at serveren kun er meget kunst. Men det er det ikke. Det er tre andre gutter her på vores efterskole, som også ejer serveren. Vi taler for dem. Og der er nok ikke særlig mange af jer, der ved det. Så vi vil bare lige fortælle jer, at serveren har ikke noget med KR-kode med gøre op og af. Og gøre. Har ikke noget med KR-kode at gøre på nogen måde. Og som nogen af os har set, har vi lavet en Facebook-side til serveren. Det er folk, der begynder at skrive helt vildt meget ind på KRK-siden. Som ikke helt skulle ske. Det var ikke meningen i hvert fald. Det var meget fint, at de spurgte os noget derinde, men nu har vi lavet en ny side. Fy for helvede! Hvad den godt? Ja, vi er tilbage til det. Så det, der er en ny side, og der kommer link til den. Dernede. Der var lidt af beskrivelse. Yes. Præcis. Så gå ind og synes godt om den. Og alt hvad der har med server at gøre, og hvis der er et problem derinde, og sjove ting, så skal I skrive det ind. Jeg må lære det. Ja. Skal vi gøre sådan her? Så skal du pege sidespor. Igen. Det kommer meget, kan ikke det? Det er godt. Jeg kan godt lide det. Det er hyggeligt. Giv tid. Ja. Så fortæl videre. Okay. Ja. Jo. Og så har vi besluttet os for at putte wireless på igen. Tror du nok, det har? Ja, det har vi. Fordi, da jeg var inde at flyve, i en flyvemaskine, så kiggede jeg bare rundt på alle bygninger. Og der var sådan huller i alle væg. Der var et hul, der lignede et choklad. Det var ret voldsomt. Og det var ikke et choklad? Nej. Fordi... Det var bare et hul? Ja. Nej, fordi det var... Der var auk. Ja. Hul. Knik. Au. Ja. Opsummering. Kære kod. Kære kod og community. Nej. Kære kod og ko community server. Gå ind og synes godt om den. Læg i beskrivelsen. Og ko, det står ikke for ko. Det står for company. Company. Det vil sige de andre gutter. Godt, at vi skal finde på et nyt navn, så. Ja. Men lige nu, så er det indtil videre hedder den KRK Community Server. Indtil videre. Find nok på et nyt. Fordi at... du ved... Det var det. Hvad fanden det? Det er lige ham, der er Victor, der er for lol. Og han er næste arm. Han har sådan en metalarm. Nice. Ja, han er faktisk meget fedt, det her på. Sidespring. Klap! Bare brug Facebook-siden for helvede, det er meget nemmere. Gå ind og synes godt om den, og så skriv det andet. Det er meget nemmere. Vi skal nok tjekke, når vi svarer, og vi... Det gør vi hver dag. Flyvende farmor. Flyvende farmor. Og... Whitelist. Og vi har også skrevet ind på vores fanside, at hvis I stadig spiller på server, skal I gå ind på server. Fansiden
og skrive jeres in-game navn i det opslag, jeg har skrevet op. Ude af tørklæde. Tjek 2. Afghanistan. Nå, men det var vel lige den, det var det ikke? Jo, det var sgu. Tak for en gang. Vi ses på den anden side. Kom ind. Hej. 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 Hvad er det for mig her? Kom ind. Hvad er det? Det var det, hva'? Time travel. Farvel. Farvel. Only you.